Så han sidder og ser om at prøve noget andet legetøj. Ah, det kan 1000. Og jeg har lige fået at vide, at den ikke er på grænsen. Så vi har spændt hunden. Ja, oplevelsen er lidt anderledes, fordi at, det er jo lidt, at man kører på motorcykel der. Det er også en lille smule mere. Det er lidt mere gas, inden vi kører tilbage.